Med en ny udsendelsesrække sætter vi fokus på, hvad EU betyder for danskernes og især østjydernes hverdag. Katrine Krebs har inviteret forskellige politiske spillere i studiet til en uformel, men væsentlig snak om, hvordan arbejdet i Europaparlamentet konkret berører vores hverdag. I vores studie står Katrine Krebs klar med en gæst. Velkommen til programmet EU i din hverdag. I dag har jeg vores tidligere statsminister, Poul Nyrup Rasmussen, i studiet, som var spidskandidat til det sidste Europaparlamentsvalg. Men jeg har også Dan Jørgensen, som er spidskandidat for Socialdemokraterne til det her EU-valg. Poul, du er jo vældigt og velkendt som statsminister og braget ind i Europaparlamentet med rigtig mange personlige stemmer, over 400.000. Hvordan har du det med, at din efterfølger er sådan relativt ukendt her i Danmark? Jeg er så glad, fordi jeg har fundet den afløser for mig, som er utrolig velkvalificeret, som har vist, at han kan, som er vidende, som er hårdt arbejdende, som er langt, langt forud for mange, mange af dansk generation. Så jeg har fundet en bravende, dygtig efterfølger, som jeg er stolt af, og række ordet for den socialdemokratiske gruppe i parlamentet. Ja. Dan, du har allerede siddet dernede i snart 5 år. Ja. Men her, når valgkampen skal køre i Danmark, så er du jo oppe mod Jens Rode fra Venstre og Ben Bendtsen som spidskandidat for de konservative. Hvordan har du det med det? Det har jeg det fint med. Altså, det jeg skal vælges på, det er jo min egen erfaring. Og nu har jeg været dernede i en periode. Det betyder også, at jeg har nogle konkrete resultater, jeg kan fremlægge. Jeg kan sige, at de her ftalater i børns legetøj, altså de her kraftfremkaldende kemikalier, jamen det er faktisk mig, der har forbudt dem. Det er ikke Europaparlamentet som sådan, jo det er også, men det er mit fingeraftryk, der gør, at de er forbudt. Jeg har lavet en masse ting på miljøområdet i forhold til at regulere finansmarkederne og alle de her ting, som jeg jo kan pege på i valgkampen. Det tror jeg egentlig, ja, det håber jeg da i hvert fald, at der er nogen, der synes, gør, at jeg måske kan være værd at stemme på. Ja. Poul, du har meget beskæftiget dig med kapitalstrømme og hele kapitalmarkedet i din tid i Europaparlamentet. Hvad synes du, at Dan skal arbejde videre med? Hvad kunne du godt tænke dig, han løfter efter dig? At Dan kombinerer det, som er nødvendigt at kombinere. En ny, grøn, miljørigtig udvikling for Danmark og Europa med en løsning af finans- og økonomikrise. Og det er netop ved at kombinere de to ting, at vi kan tegne den rigtige vej, og det har Dan alle forudsætninger for. Kan du prøve at komme med nogle eksempler af, hvordan de der ting er kombineret? Altså det værste, vi kan gøre, det er jo at prøve at løse fremtidens problemer med fortidens værktøjer. Ja. Og det Dan skal gøre nu, som han selv siger og forklarer mig, det er, i stedet for at investere i de traditionelle biler, skal vi prøve at investere i nogle nye, der drives på en anden måde, der er bæredygtige, der ikke bruger så meget af den gamle dags olie som før. I stedet for at overforbruge alt for meget el på den gamle dags måde, skal vi få mere vindkraft, investere i nogle nye grønne arbejdspladser. Danmark kan jo blive verdensmester på vindkraftsområdet, så Dans budskab til mig har været, Poul, nu vil jeg kombinere alt det økonomi, du snakker om, med alt det grønne, som jeg også snakker om, og det er det, han kan. Hvis jeg må supplere, det skal jeg afbryde, men det er bare, fordi det er vigtigt det her, at vi jo står nu over for 2 store kriser. Vi står for en finanskrise, hvor mennesker mister deres job, folk har en anstrengt privatøkonomi. Samtidig så står vi over for en klimakrise, altså den her meget, meget store trussel, der er for, at klimaet vil ændre sig, vandstanden vil stige, polerne vil smelte, alle de her meget forfærdelige ting. Det er jo ret fantastisk at tænke på, at vi faktisk kan løse begge kriser med samme redskaber. Ved at investere i gode grønne teknologier, kan vi faktisk også skabe arbejdspladser og en sund økonomi. Og her i Østjylland, der er det jo så heldigt for os, at vi faktisk kan blive rige på det her. Fordi vi er måske det sted i verden, ikke bare i Danmark, det sted i verden, hvor vi har en størst koncentration af miljørigtige virksomheder. Vi har vindmølleindustri, brintteknologi, vi har en masse virksomheder, som kan nyde godt, hvis vi laver den her fælles strategi i Europa. Der går mange rundt lige nu, og som måske bliver arbejdsløse og sådan noget, som følge af finanskrisen. Hvordan vil alt det her påvirke dem? Ja, vi håber jo på at arbejde for, at vi koordinerer vores investeringer i Europa. Det lyder sådan lidt fint, og hvad betyder det? Ja, det betyder, at vi i fællesskab i Europa skal være enige om på tværs af grænser i alle lande, og for eksempel investere i alternative vedvarende energikilder. Vi har besluttet nu, blandt andet efter pres fra Poul og jeg i Europaparlamentet, at i år 2020, der skal 20% af al den energi, der bliver brugt i Europa, skal komme fra vedvarende energikilder. Det er ret godt for Vestas oppe i Randers, eller nu her i Aarhus. Det er ret godt for Siemens ude i Brande.
fordi de producerer vindmøller. Ikke? Så det er altså et eksempel på, at vi træffer nogle beslutninger ned i Bruxelles, som er med til at redde vores miljø, forhåbentlig vores klima, men som altså skaffer arbejdspladser lige her. Men det lyder, nu lyder det som om, det hele foregår i EU. Ikke? Du har også stået i spidsen for Danmark som statsminister. Altså, kan du ikke forstå, at mange sådan bliver bange for, at nu er det bare i Bruxelles, det hele sker, og hvad med Danmark, og hvad med Østjylland? Altså, det virker som om, det hele kommer meget langt væk. Jamen, sådan er det heller ikke. Altså, vi kan ikke undvære Danmark. Danmark skal sørge for at det går på en rigtig måde. Men Danmark har brug for en god marker, kan man sige, til at nå de mål, vi har sat os. Og der er det så, at Europa kommer ind. Vi er lidt tilbage til, hvor afhængige vi er af hinanden i den her nye globale tidsalder. Ikke? Ja. Hvis vi eksporterer, vi lever af at eksportere det her samfund. Og derfor, hvis de andre ikke kan finde ud af at løfte sig i ny fremgang, så må vi jo alle sammen hjælpe hinanden med at gøre det. Ja. Så hver gang vi alle sammen, Tyskland, Danmark, Frankrig, Italien, alle sammen investerer 1% mere, og hvis vi alle sammen gør det over en 3-årig periode, så kommer der et sted mellem 6 og 8 millioner nye jobs i hele Europa, hvor vi får vores andel. Vi har lige i dag været ude at besøge en virksomhed på Horsens egen, ikke? Som producerer for eksempel reservedele til biler, de producerer også reservedele til Majtask og så videre, men de mister jo arbejdspladsen nu, de må lade folk gå hjem. Hvorfor det? Ja, fordi det går dårligt med økonomien i Frankrig og Østeuropa, hvor de plejer at eksportere til. De er så selvfølgelig glade, når de hører Monsieur le Président Nicolas Sarkozy nede i Frankrig sige, nu skal vi have noget mere gang i bilindustrien, så vi vil gerne pumpe nogle penge, offentlige penge ind i bilindustrien. Det der bare lige er problemet, det er, at han har så lagt en lille betingelse ind. Ikke? Han siger, hvis vi giver de her penge til bilindustrien, så skal I købe jeres varer fra underleverandører, jeres reservedele fra franske virksomheder. Mm. Ikke? Og der er det vi så siger, Paul og jeg, nede i EU. Ja, vi vil meget gerne have den der vækstpakke, det er med til at skaffe arbejdspladser også i Danmark, men I må ikke lave den der form for protektionisme, hvor I kun bruger franske virksomheder. I skal faktisk også åbne jeres marked for eksempel danske og østjyske virksomheder. Men der, man kan sige, det er jo en meget naturlig reaktion, at man, når det sådan strammer til, så passer man på sine egne. Kunne vi ikke også bare gøre det her i Danmark? Hvis du gør op, hvor mange statsstøttekroner Sarkozy har i Frankrig, og sammenligner det med, hvor mange statsstøttekroner vi har i Danmark, så bliver vi altså den lille, det kan jeg godt sige dig. Han har mindst 100 gange flere milliarder af penge, han kan pumpe i den franske industri, end vi har af milliarder kroner, vi kan pumpe i den danske. Så derfor må vi sørge for, at vi ikke bliver udkonkurreret ved statsstøtte fra de andre lande, for det kan vi aldrig klare. Man kan sige, ja, den ja, vi er også en, ja, ja, jeg vil supplere, fordi vi er også en lille åben økonomi. Altså, vi kan aldrig blive selvforsynende på særlig mange områder. Vi er nødt til at handle med andre lande, og virksomheder i Danmark og Østjylland er nødt til at eksportere deres varer til andre europæiske lande. Derfor er vi meget afhængige af, hvordan økonomien går på tværs af grænser. Hvis jeg bare lige må give et enkelt lille tal, så er det altså sådan i verden i dag, at ud af de 100 største økonomier i verden, der er det kun 49 af dem, der er stater. 51 af dem, det er virksomheder, ikke? Altså, en virksomhed som Folkevognsfabrikkerne i Tyskland, nu vi snakker meget om Frankrig, men i Tyskland, den har en omsætning, der er større end hele Pakistans bruttonationale produkt. Ikke? Ja. Det siger jo lidt om, hvad er for en verden, vi lever i, og som vi er meget afhængige af. Det er derfor, vi bliver nødt til at arbejde sammen på tværs af grænser. For os, hvis vi bærer os klogt ad, nu er vi midt i en krise, men i virkeligheden, hvis vi bærer os klogt ad, så kan det faktisk blive noget, vi kan blive rige på, fordi vi jo netop er en åben økonomi, som jo også har forstået i vores del af verden, at vi jo skal konkurrere på nogle andre parametre, lige nøjagtig pris måske, også kvalitet og nyteknik og sådan noget. Jeg lige skal vende tilbage til jeres roller som politikere. Nu kan man sige, at du er meget sådan, kendt som økonomimand i EU-systemet, og du er meget miljømand. Tror du, at Dan han er i stand til ligesom at overføre det område, som du sidder med, til Altså, jeg er dybt imponeret af, hvad Dan. Jeg kan høre ham argumentere. Nu er vi jo ofte på turné sammen her i Danmark. Og når jeg sidder og lytter til Dansk argumentation for at koordinere vores investeringer, at vi skal gå samme vej i Europa, så vi ikke modarbejder hinanden, men trækker hinanden op til ny beskæftigelse, så sidder jeg og glæder mig og siger til mig selv, Poul Nyrup, det kan du faktisk ikke gøre meget bedre. Godt. Det er da kommet i mig. Kan du klare det, Dan? Det håber jeg da. Ja. Det må være op til vælgerne at vurdere, ikke, hvordan jeg klarer det. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg har mod på det. Jeg kan sige, at jeg har haft en god periode dernede nu i Europaparlamentet, og jeg er helt klar til at tage en til, hvis vælgerne vil, fordi jeg synes virkelig, at man kan ændre nogle ting dernede. Ja.
jeg har fundet ud af, at hvis man ellers er flittig, altså det, andre må vurdere, om man er dygtig, det der, men det der med at være flittig, det kan man jo selv styre, og det er jeg i hvert fald. Ja. Så kan man faktisk få noget igennem, når jeg har fået lov til at føre nogle gode sager dernede, og nu har jeg beskæftiget mig meget med miljø, men det er jo også fordi, vi har haft en anden, der har stået for det med økonomien. Det er ikke fordi, det ikke interesserer mig, at jeg brænder for det, jeg glæder mig til at komme i gang, fordi ja. De der kapitalfonde der, ikke? Altså, det er fint nok, de er der, de skaber nogle gange vækst og sådan noget. Problemet er jo bare, når ikke de gør det. Problemet er, når der ikke er nogen regler for dem. Et argument, jeg har stjålet fra min lærermester her, det er, at man kunne prøve at se på det lidt ligesom med trafikken, ikke? Altså, det nytter jo ikke noget, hvis vi havde en trafik, hvor der ikke var nogen regler. Så ville der nok komme rimelig mange færdselsuheld, det vil ikke fungere særlig godt. Sådan er det også i økonomien. Vi bliver nødt til at have nogle fælles regler, ellers undgår vi ikke uheld, ellers undgår vi ikke, der er nogen, der bare kører derude og gør, som de vil. Vi skal tage hensyn til fællesskab. Det glæder mig meget til at komme i gang med. Så fælles regler og fælles gode regler. Fælles gode regler og en forening af miljø og økonomi. Ja. Det er det, som vi får i fremtiden. Okay. Tak for i dag, og tak fordi I ville være med. Tak selv.